Han kører forbi. Kom nu, Michael! Nu kommer Michael, pas på, Berlin. Kom så, Berlin! Det var ikke så godt. Jack. Så filmer du lige mig. Filmer. Hallo, jeg skal lige køre nu. Hallo, Olle. Når du er efter den video, skal du stadig ikke stå op. Jack er her. Make face. Kommer jeg? Ja, jeg kommer om. Vent lige. Jeg lige venter på. Så kan vi filme derovre nu. Der, imens jeg tager vanter på. Film på Scotty. Og der har vi Scotty. Shot weed. Hallo, Scotty, prøv at gøre det igen. Vi skal også prøve. Han har bare 3 slukken. Nej. Tag den linje, hvor jeg kører i. Så skal du køre ned på den. Vi filmer 10 minutter. Det er også det, den kan. Okay. Jack. Er det tårne? Au. Det er tårne. Tag det der hul. Okay. Olle, filmer du stadig? Og jeg filmer stadig. Med i dag, du. Ja. Fuck, det var sygt, mand. Skal vi bare slutte den af? Eller vi går et andet sted, hvor han ligger. Kom så. Nu filmer vi herovre nu. Hurra, Jack. Nu filmer vi derovre. Hurra, Jack. Hvor filmer vi, Berlin? Hvor filmer vi henne? Derhen nu. Og derhen i det afsnit, så... Han mod Skotvind. Og hvad senere i det afsnit, det kan være, at vi måske kører ned ad en trappe nu. Ned ad trappe. Hurra, Jack. Hurra, Jack. Hurra, Jack. Det er også, vi lige godt den der i hovedet på, ikke? Berlin. Sig hurra, Jack. Skal der også lige, der vi lige godt den der? Det er snebold. Hurra, Jack. Går vi over til Skotvind. Så går og filmer Skotvind der. Skal det køre, han kører af? Kom med, han kører ned ad hækken. Kom så, Skotvind. Afsted. Vent lige, Skotty. Det er mega koldt om mine fingre. Say hurra, Jack. Så døde han bare. Nej, nu. Okay, hvor er det henne? Hallo, Olle. Olle, sig lige, når der er 10 sekunder. Olle, sig lige, når der er 10 sekunder tilbage i filmen. Der er 5 minutter igen. Sig, når der er 10 sekunder igen, fordi så kommer der til den. Det er første afsnit så. Og så trykker vi her.
Jack. Hvad så? Det er who asked Jack. He says who asked Jack. Who asked Jack? Og så er det mig. Så kig nu her nu. Film ned på Mads Blink nu. Høj nu. Ui. Yes, Jack! Så det er who asked Jack. Who asked Jack? Who asked Jack lige i hovedet? Ej, det er mega koldt om mine fingre. Yes, Jack! Hallo, skotte. Nej, 10 minutter mere. Det kan man ikke. Jo. Kun 10 minutter i alt, og så skal man læse den ind og slet. 10 minutter i alt på film. Ja. Bare stop nu. Who asked Jack? Sidste ton, du. Lige en træet. Who asked Jack? Og hermed siger vi tak til første afsnit af Hurra, Jack i vintertagen nu. Nej! Who asked Jack? Yes, Jack! Kom nu, Mads! Who asked Jack?